کور کاس کر رہی ہے. Tolv. Og en lille smule svært ved landingen. Den sidste tolv. Jeg tror, det er dobbelt aksel, der kommer her. Ej, næsten. Fint spring. Kombinationsspurtet med fart på. Dobbelt salgo. Og forsøg på dobbelt aksel igen. Der er flip desværre med step out og hånd på. Det var et fint løb. Der var lidt problemer med akslen og småfejl i nogle af de andre spring. Ellers så synes jeg, programmet var godt. Og skal vi til at have sidste opvarmningsgruppe på isen. Med junior damer og senior herrer.